Hold it. You're going back when I hit, man. Just keep it right there, bro. Don't let it move. Just keep it right there. Husa! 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 You're going back here. You can't move at all, bro. I mean, you can't. See how you moved a little? Your foot went back a little? All right. Husa! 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 You didn't move at all. Oh my. Men du er stadigvæk klar på det? Ja, det er vi. Jamen ved du hvad, jeg har en assistent med et ur, så hvis du er klar, så rykker vi herom bagved. Og er du klar, Thomas? Ja. Så siger jeg 1, 2, 3, nu! Ej, Thomas, tror du ikke, du skal passe på hænderne? Jeg tror bare, vi stopper, Thomas. Ja. Der er gået 15 sekunder. Men det der regnvejr, Jamen, det duer ikke jeg tog lige bjælken. Nej, er det skidt med hånden? Det er nok ikke så godt. Ved du hvad, skal vi ikke gemme forsøget til en anden gang? Fordi ellers så smadrer du sådan hånden fuldstændig. Ja. Candy, where's the camera?